Hej igen, og velkommen tilbage til Minecraft Survival. Jeg har tænkt mig, at i den her episode skal vi ned og udforske grotter igen. Fordi det har jeg virkelig brug for. Jeg har nemlig ikke super mange ting, så vi skal lige have lavet en iron pick og lige en hel masse fakler. Og jeg skal huske også, at vi lige har fundet mig nogle pile. Og så tager vi lige det svære. Hvor har jeg min pile? Der. Jeg har helt vildt mange pile. Jeg har nemlig fået min XP farm til at virke. Skal vi bruge for mad? Vi har brug for mad med os. Nej, jeg mangler lige at finde de sidste ressourcer, så ses vi lige om 2 sekunder. Okay, jeg har lige lavet en beslutning, der hedder, at jeg vil lave mig en diamond pickaxe. Fordi jeg har brug for at lave et crafting table, og det har brug for flere diamanter og obsidian. Og obsidian bliver nødt til at bruge en diamond pick. Ja. Så jeg vil lige finde de sidste ting nu. Okay, bare lige for at vise, at min XP farm virker nu, så har jeg lige lukket den stå i lidt tid. Og så kan man bare slå dig ud af. Wow, der er nogen, der prøver at skyde efter mig. Det var lidt. Det kan ikke ramme mig nemlig. Nå, dejlig XP farm, og det giver mig pile, så det er jo optimalt. Ja, yeah. Skal vi ikke bare løbe derud af egentlig? Ja, så kan jeg lige finde nogle flere falde ned. Nå. Jeg har lyst til at udforske den grotte her. Den vi var nede i tidligere også. Ja, det var lidt dumt det der. Ja, jeg kom ind den vej fra sidste gang, det er rigtigt. Hvordan kommer vi sikkert ned herfra? Sådan der. Nå, vi har en diamant pickaxe med, så hvis der skulle komme noget sjovt, så kan vi mine det i dag. Gider ikke at falde der. Jeg ser en zombie derovre. Vi har også en del fakler med, så det burde heller ikke være noget problem i. Ja, jeg kan høre en zombie. Hvor han er, har jeg ingen anelse om. Det er så dejligt. Jeg spiller på... Eller jeg spiller med min nye mus. En jeg fik her i julegave, den er herregud. Det er en SteelSeries. Jeg elsker den. En Sensei Raw. Jeg synes den er god i hvert fald. Har nogle blocks med? Nej, det glemte jeg faktisk at tage med. Næh, det var dumt. Nå, der er noget. Jeg aner ikke om der er noget under. Det var der. Måske. Sådan der. Nå, vi har bare brug for i hvert fald en block obsidian. Det er svært, det er dumt det her. Sådan der. Der samler den. Sådan der. Så mangler vi stadig en diamant for at kunne lave det enchantment table vi har brug for. Og ikke noget med at lave farlige mining med at bare mine ned af. Det gør jeg aldrig. Hvor kan der være mulighed? Faktisk lad os prøve. Jeg har en idé. Fik lige en idé. Hernede. Lige her. Lad os prøve at udforske den vej her. Lige her burde der ikke være mulighed for at... Altså skulle der hoppe noget ned fra toppen, eller skulle det skulle den... Nej, det vil bare... Jeg har ikke i hvert fald ikke mulighed for lige at ryge ind. Der er noget jern her. Tag alt hvad jeg kan. Hvad er det til en god mængde her? 9 ligner det. Sådan der. Det maksimale er... der er 10 her. Det har jeg aldrig oplevet. Jeg troede 9 var max. Men nu bare det ikke.
Oh boy. Sådan der. Nå, lad os finde en vej. Vi går den her vej lige til at starte med. Det ligner ikke noget som helst, det her. Egentlig, hvor langt der er nede. Jeg er på 12 nu med fødderne. Så det burde være den rigtige, er det en dobbelt ravine, det her? Det kan godt. Ligner det lidt, nå. Åh, jeg tror, jeg så, en mob spawner, men det var jo det ikke. Det var bare noget gravel, der lige triggede mine øjne der. Er det ikke diamant, jeg kan se på den anden side? Det er det vist. Lad os lige komme forbi. Sådan der. Kan ikke lide de her steder, faktisk. Var det ikke lige her? Jo. Der er noget diamant. Vi skal bare også have en mulighed for at komme op igen. Nå. Okay. Jeg prøver for noget sten. Lad os se. Det her. Nå, hvorfor kan jeg ikke sætte noget? Jeg kan sætte i hvert fald der. Og lad os lige... der er tre, men der er desværre... hvad gør vi? Jeg har vand med. Hvis jeg kan sætte den vand... Det kunne jeg ikke. Dang it. Nå, hvad jeg så nu kan gøre? Jeg ved godt, jeg mister den her obsidian block, og... bruger lidt på min pickaxe, men til gengæld kan vi gøre sådan her nu. Sådan der. Så kan vi i hvert fald få fat i to af diamanterne. Hvis vi lige miner den her væk, tager det en evighed. Så. Og der er ikke noget lige i nærheden, der skal lette det over. Hvad så, skelet? Men det ikke. Det var alt for højt, det der. Sådan der. Hehehe. Jeg så ond. Og I kan lide det. Jeg ved det. Diamanter. Diamonds og en obsidian block. Så var det ikke helt spillet. Tre diamanter. Og lige noget jern her også, vi lige kan tage. Nu når vi er her. Nå. Skal vi udforske videre den vej? Der er sindssygt mørkt. Jeg kan overhovedet ikke se, hvad der sker derovre. Vent. Hvad er det, han holder derovre? Okay, det bliver nødt til at udforske. Det ser sjovt ud. Skal lige lidt tættere på det der, den der zombie derovre. Hvad er det, han har i hånden? Han har en blok gravel i hånden. Sjovt. Det må vel være faldet ned, da jeg var derovre. Det regner i hvert fald. Det er sådan, jeg tror, det er. Nå, lad os lige... rød sten. Redstone. Vi skal bruge noget redstone. Vi skal helt klart bygge med det. Okay, redstone var aktiv. Jeg troede lige, der var en mob her, så... lad os lige lyse det lidt op, så kan vi se, hvad vi laver, og så... det gør også lidt mere sikker. Jeg synes ikke, at jeg møder særlig mange mobs herinde. Jeg ved ikke, om jeg er bare heldig lige nu. Der er nogen herinde, tror jeg. Eller det er bare mig selv, jeg kan høre. Jeg er ikke så vant til de nye lyde her i Minecraft. Så det er nok bare mig selv, jeg mest hører. Nå, der er lige noget jern, vi her kan tage. Nå, men mål fuldført for i dag egentlig. Det var mit mål, det var at gå ned og finde noget diamant. Og det gjorde vi jo ret så godt. Tre diamanter, det er okay at tænke på, at
Jeg skulle bruge en. Nej, jeg skulle faktisk bare bruge en. Du skulle lige sige, at jeg skulle bruge to, men det var ikke rigtigt. En. Og vi har også fundet noget jern. Hvor meget? 23 jern. Det er okay. Ja, jeg ved godt, der har været masser på vejen, jeg kunne tage, men... Jeg havde ikke brug for alt det jern, jo. Det her, det er lidt højere op, end jeg egentlig vil have været. Jeg vil gerne have været længere nede. Oh, vi har en enderman også dernede nu. Spændende. Ja, jeg tror, jeg hopper ned igen. Det er lidt, jeg synes, det er lettere at gå ned ved lavaen. Der er lys allerede, nemlig. Det er godt nok farligere, men... Ja, okay, det er faktisk også farligt at rende rundt i den her højde. Nå, men det er en okay grotteområde, vi har her. Jeg tror lige, jeg så en forladt mineshaft derovre, men det var det ikke. Illusion, illusion. Nå, vi har også 23 redstone. Det er okay. Nå, jeg kom faktisk fra den side derovre, så jeg skal nok tilbage til den side faktisk. Så tager vi bare lige samme vej ned her. Ja, vi kan godt komme op her, tror jeg. Sagtens. Ingen problemer i det. Og så skal vi så bare tilbage igen. Hvor var det den der Enderman var? Var han ikke lige her? Han er her ikke, i hvert fald ikke nu. Nå, og det var her vi kan komme op. Nå, lad os komme tilbage igen. Oh. Lige værd med at falde ned, Legolaj. Det vil være lidt dumt lige nu. Jeg kan høre zombier, men jeg kan ikke se, de er nok ovenover mig faktisk. Jeg går lige lidt forsigtigt her. Jeg gider ikke at falde ned. Det vil være alt for dumt lige at falde ned lige nu. Nå, så er vi tilbage. Nå, hvor var det? Hvordan kommer vi lige til at stoppe? Det gør vi vel bare lige der, ja. Sådan der. Og så er det... Lige her. Ja, der. Det er sikkert blevet nat udenfor. Det er så typisk, hvis den er blevet nat. Kom nu. Kom nu, hop. Dernede har vi egentlig ikke været endnu. Hvad er der her? Det ligner bare en anden vej ned. Anyway, jeg sætter lige noget lys herinde. Kom nu. Kan ikke ramme derovre. Nå, det udforsker vi senere. Det er i hvert fald noget, jeg skal have udforsket. Og ja, som sagt, det er blevet nat. Eller hvad? Nej. Ha, jeg troede det var nat. Det var faktisk stadig dag. Det var sjovt. Lige se, hvordan er det her, vi kom derop. Kom nu, op med mig. Op med mig. Der. Og hvordan var det så, vi kom ud herfra igen? Gør vi lige her. Nu skal jeg lige huske. Okay, hvad er det for et hul? Ah, det er der, jeg plejer at komme ned. Okay. Okay, jeg hopper ned lige ved siden af. Og har vi noget skæmt tilbage i den her kiste? Nej. Det var ikke meningen, at du skulle sætte en fakkel. Du må lige komme ned og se. Har vi nogle zombier? Er der nogle skeletter? Nej, gør nok. Endnu noget meget sjovt. Dammit. Det her var ikke meningen. Når jeg står her. Vil lige sådan der. Hvorfor må jeg ikke bruge den? Hvorfor kan jeg ikke ramme den? Oh my god, hvad sker der for det der, den der trapdoor? Er det fordi, der er den der fakkel, eller hvad? Hvad? Det der er underligt. Okay, det er underligt. Er det noget nyt med, at man ikke kan bruge den, eller hvad? Okay, jeg kan ikke bruge den, når jeg er på en trappe. Ej, men noget meget smart,
Lige nu står jeg på toppen øverst, og så kan jeg bruge den sådan, som skjold, og så kan jeg bare skyde ud her. Det synes jeg er meget smart ting, man kan. Nå, lad os komme tilbage til huset. Lille side note. Hoppe, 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 hoppe. Jeg kan høre zombier. Spændende. Nå, nu er vi tilbage til huset, og lad os lige... ja, vi laver det her om til en kiste, hvor jeg gemmer sådan nogle her ting i. Det der skal jo ikke gemmes. Det der... Nej, det her skal jeg heller ikke. Hvad det ikke? Det her skal gemmes. Sådan der. Og lad os lige komme alt det her i den kiste her. Nå, vi har 3 sugarcane, så skal man bruge noget læder, så skal jeg bruge 4 obsidian og 2 diamanter. Ja. Til at lave et... Nej, jeg skal nok lige have lavet bogen først. Hvordan er det nu, man... Jeg kan overhovedet ikke huske, hvordan man laver bøger. Jo, det er sådan her. Så er det en bog. 4 obsidian og... 2 diamanter. Yay! Og så skal vi bare have fundet et sted egentlig at gøre 18. Skal man have det udenfor? Det er nok mest praktisk faktisk at have den herude. Ja, jeg finder lige ud af hvad jeg gør med den. Okay, nu har jeg lige fundet ud af hvad jeg gør med mit enchantment table. Det, jeg placerer det lige her. Yay! Yay! Lige her, og så kommer der selvfølgelig til at være bøger hele vejen rundt. Boghylder. Fordi jeg vil gerne have de der... højeste mulighed, altså de der level 30 enchantment, eller faktisk, jeg har hørt, de ikke er særlig gode. Så ja, men ja, i hvert fald, nu har jeg en placering til det, så hvis du synes, det var et godt afsnit, så like, favor og subscribe, og så vil jeg se jer næste gang med endnu mere Minecraft. Ses!